første dag på det her kursus, der fik vi præsenteret det på som et antikursus, og det kunne man godt sætte tænke over, hvad betyder det. Men i realiteten så viste det sig nok at være noget af det mest værdifulde ved det her kursus. Netop at kurset skabes af den enkelte kursist. Det vil sige, at jeg mener, at vi var 11 på holdet, og vi har jo så i realiteten gennemført 11 forskellige kurser, for vi har haft 11 forskellige forløb, som alt sammen bygger på den samme platform, men har skabt en enestående oplevelse for hver enkelt af os. Og i forlængelse af det er også en værdi for vores professionelle virke. Kurset afvikles i en meget intim atmosfære, hvor at man indledningsvis får skabt en harmonisering af de kursisternes forventninger, og så skabt et grundlag for at kunne facilitere en række kreative processer, blandt andet ved at vi får drøftet nogle af de tilstande, man rent mentalt skal være i, for at man evner at bevæge sig ud i nogle retninger, som man nok ellers vil holde sig fra, fordi det simpelthen bare umiddelbart ikke kan virke komfortabelt. Hvis man navigerer i det rum og den skala, der bliver anvendt for design og kreative processer, og også udvikling af idéer på det her kursus, så vil man evne at applikere det i et hvert miljø, det må være. Og jeg har selv erfaret gennem praktisk anvendelse af de værktøjer og den løbende proces, hvor man hele tiden reflekterer over ens egen case, at få implementeret nogle af de her processer i nogle workshops, som jeg har gennemført i forbindelse med mit professionelle virke. Jeg vil normalt være meget styrende i enhver proces, og egentlig så er jeg mere over en facilitatorrolle, også hvis det er en egen opgave. Jeg faciliterer min egen opgaveløsning meget mindre målrettet i udgangspunktet, fordi en af de ting, som der også lægges vægt på her, er, at man på et eller andet tidspunkt må træffe et valg, lave en selektion, og så få bragt den reelle værdi ud af den idé, som man ender med at tro mest på, og som virker som det mest værdifulde i forhold til målsætningen. Jeg havde en oplevelse af det her kursus som værende et absolut tiltrængt frirum. En arena, hvor der ikke var noget, der var for skørt. Man kunne ikke sige noget forkert. Man kunne prøve nogle ting af. Man kunne få drøftet sin problemstilling, sin professionelle problemstillinger i mange andre dimensioner, man normalt ville være vant til. Den type efteruddannelse, som det her kursus tilbyder, er en unik mulighed for at få rykket lidt ved sin forståelse og sine vaner. Efter jeg selv har været i erhvervslivet i 8-10 år, har man tendens til at have en meget lineær forståelse af tingens sammenhæng. Og netop at komme ind i sådan et miljø her, resetter nærmest ens tro på, at jeg ved det hele, men der er rent faktisk mange ting, man ikke ved. Og der er mange ting, eller meget af det, man ikke ved, som der er meget større værdi i, det man allerede tror, man ved. Med sindsro vil jeg anbefale, at man deltager i det her kursus. En af de bærende elementer i det er en affirmativ tilgang. Altså, man skal simpelthen sige ja til det her kursus. Man skal være enormt motiveret, og jeg vil sige, at den stemning, der er på kurset, smitter helt absurd. Man kan simpelthen, det har været de sjoveste tre seminarer, jeg længe har været på. Mellem alle de her lidt skøre indslag, har jeg efterfølgende haft en mental proces, hvor jeg har fået nogle erkendelser, som jeg er helt sikker på ingen anden måde ville være faciliteret, hvis ikke jeg havde deltaget på det her kursus.